Ligesom til en almindelig vaniljecreme, så er kagecreme meget simpel og skal bruge ganske få ingredienser. Først i 1,5 gram sukker, og der begynder jeg med lidt vaniljesukker, og så op til 1,5 gram med almindelig sukker. Så kommer jeg maizenaen i, og der rører jeg lige de værste klumper ud med det samme. Det kan faktisk det er fordi det kan være lidt svært at røre maizenaklumper ud i sådan en masse fløde. Og så en lille smule fløde i til at røre de sidste klumper ud. Alternativt er jo at komme i en saucejævner og så ryste sammen. Og så helt i. Det kan man også. Så kan man bare blande alle ingredienserne med det samme. Ja, jeg vil gerne minimere min opvask. Det sidste fløde i. Og æggene. Og så alle de interessante ting overstået. Så er der faktisk kun tilbage at røre rundt, så det ikke brænder på. Det der er lidt sjovt med en creme. En kagecreme her, det er, hvor tyk den er i starten, og der er de der æggetrævler og sådan noget, der flyder rundt. Efterhånden, som så rører længere og længere, så bliver den faktisk tyndere. Og man skal stadigvæk huske at komme godt ud i hjørnerne. Så nu er den sådan helt tyndt flydende. Efterhånden, som det er sådan, når den omkring bliver kropstemperatur lidt over. Og så her nu, det sidste minut, der prøver jeg at lade være at klippe i tiden. Læg mærke til, hvordan den var helt flydende. Og så fra nu af, så begynder det faktisk at gå rigtig stærkt. Allerede nu, der begynder den at være sådan en lille smule mere tyk. Og godt rundt i kanten, så trælser jeg klumper til at sidde derude. Nu er det så næsten ligesom et tryk på en knap, så hurtigt bliver den tyk. Og ja, der fik jeg en sms. Glem det. Nu er den allerede tyk. Lige om lidt, så begynder den at koge. Sådan. Og så er den faktisk færdig. Så lukker jeg lige for den, og så rører jeg lidt mere rundt. Sådan at, hvad det hedder, gryden bliver kølet en lille smule ned, mens cremen er i. Alternativt, så kan du hælde over i en skål, så den ikke står og koger mere. Så risikerer du også at få lidt klumper.